Welcome back. Vi har lidt forskelligt her på kanalen i dag. Ascended Heroes Booster Bundle og en Mega Feraligatr EX Box med 4 Ascended pakker. Vi har også lidt blandede pakker til sidst. Her har vi vores første pakke, og vi får en Mega Gengar EX. Det er jo fatteligt tough at åbne Ascended Heroes. Der var ikke noget af de sidste 3 pakker, og hitracene er ret svære i de her bundles, synes jeg. Lad os se, den sidste pakke kan noget. Der er godt nok ikke været særlig meget i den her boks. Det er godt nok tough. 2 EX'er på en hel bundle. Lad os se, om Mega Feraligatr EX Box kan noget. Der er et Lenticular Mega Feraligatr Jumbo kort og et enkelt Mega Feraligatr promo kort. Så er der 4 pakker. Jeg har sådan set pullet alle mine personlige chase cards, men jeg kunne godt tænke mig en Gengar, der var lidt mere centreret, end jeg har i forvejen. Så vi jagter selvfølgelig stadig den Gengar for Ascended Heroes. Så er vi nået som 3 pakke i EX-boksen. Stadig lidt tough, ingen hits so far. Men vi får en Full Art Canary. Så er vi til sidste pakke i EX Collection-boksen. Og det får en EX. Så det er rimelig tough igen. 4 pakker, 2 hits. Lad os se, om Phantasmal Flames giver os lidt held. Det er selvfølgelig det eneste chase kort i det her sæt, det er Mega Charizard. Så går vi videre til Perfect Order. Jeg har været okay heldig med Perfect Order. Vi åbnede Mega Starmie EX på første video. Vi har noget her bagved, og det var en Special Illustration med Trainer. Sådan. Så går vi videre til det nyeste sæt, Chaos Rising. Jeg har ikke selv haft det helt store held med Chaos Rising, men vi har lige haft Thomas nede fra butikken, der har åbnet Mega Greninja Special Illustration Rare. Håber I nød den lille video. Vi ses derude.